Munkebo Kommune har med tilskud fra Socialministeriet yderligere intensiveret det forebyggende arbejde for familier med børn under 18 år. Munkebo Lokal TV var med den dag, da familiehuset officielt åbnede. Familiehuset på Lindø Allé 149 danner i dag den 7/5. Rammen om åbent hus arrangement. Familiehuset er et projekt under Munkebo Kommune og er en del af den forebyggende indsats for børn og unge og familie. Familiehuset, det er et ønske, vi har haft i flere år, og det er så endelig lykkedes at få det. Og det skal basere på familier, der ligesom, hvor vi før tog ud i familierne, så skal vi kunne koordinere arbejdet her og kunne tilbyde nogle netværksgrupper og kunne være her med nogle af familierne. Børneopdragelse, familieproblemer osv. Kan huset overhovedet rumme alt det? Vi forsøger at prioritere de opgaver, vi har, og nogle af de opgaver vil have vekslende karakter, alt efter, hvad der er vigtigst lige for en periode. Men det er vores tilbud. Det er heller ikke sådan, at det hele behøver foregå her i huset? Nej, vi har fortsat vores arbejde ude i familierne, som vi har haft hele tiden. Det skal være en kombination af, at vi stadigvæk har en udgående funktion og en funktion her i huset. Ja, der er jo ikke noget vejen for, at I kan tage ud i familien. Nej, det har vi fortsat. Det er fortsat vores opgave også. Vi har også en opgave, det her personlig rådgivning for unge, der enten er på efterskole eller bor en periode uden for hjemmet. Men altså unge over 18 år. Kan I tilkalde andre? Altså jeg tænker på, kan I tilkalde eksperter? Eller? Der hvor vi har behov for at få bistand, der kan vi samarbejde med psykologer, sundhedsplejersker og andre, der er inde omkring barnet eller den unge og familien. Huset styres af familiekonsulentgruppen med tilknytning til sagsbehandler i familieafdelingen. Alle familier i kommunen med børn og unge under 18 år kan henvises til familiehuset via kommunens sagsbehandlere. Som man så og hørte, tager familiehuset sig af mange problemer. Tilskuddet er foreløbig bevilget for 2,5 år.